Hej igen. Hej. Hej. I dag så spiller vi Castle Crashers. Igen. Hvad level er I? Jeg er level 3. Og hvad er det med dig, Jeg er Smilla? lidt. Du er level 1. Og det er den her bane, vi er nået til. Nej, vi er nået til gaden. Nej, den klarer den. Men jeg skal altså lige level op. Det kan du få i den her. Okay. Du går forrest, og mig og far beskytter dig. Bum. Og jeg er ham her, der hopper. Smilla er alien, og far... Prøv lige at se, hvad jeg kan. Prøv at se min pil. Nå, lad os komme videre. Se hvad jeg har fået der. Åh nej. Og jeg har valen, der smider penge. Nej, nå. Jeg kan skyde med valen. Jeg har også valen. Jeg er ham, der ejer valen. Nam. Prøv lige at se, jeg har bare sådan en sød lille krokodille. Annex. Smilla, er det dig, der er alien? Ja. Jeg har på ged. Jeg har ham på... Wow. Hvad det hedder? Krokodillen. Videre. Nej, der er en buffmand. En buffmand. Så ham skal vi slå... Hvem? Ja. Ham skal bare slå ihjel. Jeg har ham på geden. Eller... for satan, du skal ikke slå. Jeg lever. Ja, det er mig, der har fået... AW. Han har taget fat i mig. Jeg redder dig, men det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Så jeg har ikke engang SS. Jo, det har jeg. Hvornår har jeg lige fået SS? Jo, fordi jeg klæder mig alt. Vi har godt nok mistet meget liv, mand. Det plejer jo heller ikke at være så mange. Val! Han tog mig igen. Nu døde jeg. Så bruger du livspotion. Ja. Nå, her. Hvorfor skal jeg? Der hopper. Hvor ondt. Nej, lad være. Jeg er ham fra Minecraft. Ham med de firkantede hoved. Så jeg er fra Minecraft. Fik lige skåret. Fed pistol, du har, Smilla. Det er hendes våben. Og Smilla, prøv at holde Q inden. Se, det er en håndgranat, far. Og du er blevet level 2, Smilla. Det er skide godt. Jeg er snart død igen. Jeg smadrer lige det her træ. Så tager du det bare. Ja, Så det havde man sådan set også på. Så tager jeg bare det her træ. Okay. På. Hjælp. Bare. Dem der hopper, dem skal I slå. Ej, jeg er altså blevet ude. Smilla her. Der er dyr til dig. Det går ikke så godt for mig. Så skal du bare slå. Ja, det ved jeg godt, men jeg er ikke så Jamen, det er Smilla. Haha. Jeg kan bare eksplodere. Haha. Bum. For sø. Jeg har godt nok ikke meget. Jeg har 4 livspotions tilbage. Det er også mange. Jeg tog på... Undskyld. Så er lidt noget. Så slå den der. Okay. Jeg kan lige tage den der. Jeg har også brug for det. Jeg hjælper dig bare. Tak. Så videre. På eventyr. Der er noget herhenne. Er der ikke det, Smilla? Jo, jeg har fået en pingvin. Pingvin samler hvad? Tak, pingvin. Okay, Wow. Kan I se den der gigantiske hval flyver ned fra himlen? Gigantisk hval. Far, skal du have hjælp? Ja, jeg tror, jeg døde lige før nu. Jamen, du brugte livspotion. Jamen, jeg har kun 3 tilbage. Det er næsten rigeligt. Så bliver jeg bare skudt af med. Og Bertil for første gang. Smilla, du er død. Jeg kommer, Smilla. Store fede skumbananer, krissi, lange bener. Giv mig fløde karamel. Undskyld. Nej, jeg fik Det er Pyrus. Haha.
far. Du ved godt, du kan tage det dyr, hvis du hopper op på det sådan her. Op på sadlen. Hvad du ved? Okay. Isbålet. Nej, Jeg har rigtig meget. den er der. Tag den. Den er ond. Ja, den kan ikke lide dig. Videre. Nej, Det prinsesse. går virkelig godt det her. Nej, hey, jeg har også fået en level. Puh. Snart level 5 igen. Jamen, Der er en busk, far. Det er en levende busk. Det var mega ondt. Må jeg prøve noget? Han døde. Far, ved du hvad? Du kan hoppe, og så slå, og så gå fremad på fjender. Jeg stiller mig lige her. Bare så kig. I skal bare lige gå videre. Prøv at gå videre. Jeg skal have mad. Og der. Prøv at se, far. Kig på ulen. Hvor lækkert. Dejligt. Og så nu kommer det sjov igen. Hvor er det dejligt. Nå, nu kommer der vel en eller anden og vil smadre os her. Ha' skjoldet frem. Ej, ha' magien fremme. Wii. Sjovt spil. Penge. Tak. Ej, det var dig, der fik den. Det var godt. Her er et nyt våben. Ja. Lad være med at tage det, Smilla. Vi skal bare lige have slået dem her ihjel. Du skal også have fundet ud af, hvad mit våben gør. Det kan vi gøre efter det her. Nu for det. Er det ikke en stor hjælp? Jo, det er det faktisk. Det er sådan en stor kugle. Du brænder dem. Ja. Ha. Nej, hvad til? Du skal huske lige kigge på, hvem der har liv og hvem der ikke har. Okay, han er død. Så tager vi den her. Okay, far, så tag hammeren. Nej, jeg skal ikke have Jo, tag den. Nej, jeg vil ikke have den. Jo, og så tag dit eget våben igen. Hvorfor? Jeg kan ikke tage det. Det er spawnet. Så nu kan vi aldrig få det igen. Så hvis vi tager den igen. Det er meningen, at alle skal have det, før man sådan før alle kan Man få kan også det. købe det. Nej, man kan ikke. Jo, Man skal ikke købe. man kan købe. Hjælp mig lige lidt. Smider du dør hele tiden. Giv mig gøf. Nå, jeg skal bare lige skyde lidt på dig. Nå. Jeg har en stor højhed. Jeg er H.C. Andersen. Far, hvorfor siger du ikke noget? Fordi jeg er vildt dårlig. Jeg prøver bare at overleve, og jeg kan ikke rigtig finde ud af Ja, det. hun dør hele tiden. Men det gør jeg også. Jeg har snart ikke... Jeg har kun Jeg har 2. kun fået... Der er så kun, jeg har fået til... Bim. Det sværeste Maja-spil, vi har spillet indtil videre. Jeg er vildt dårlig til det. Se, den er mega sjov. Det er mega sjovt. Den skider op ad væggen. Ej! Hvad fanden? Det er godt nok et lortespil, det her. Okay, nu får vi et nyt dyr. Se, den gør som en hurtig vand. Men far, han vil hellere have væggen. For en gang skyld vil jeg faktisk godt have et kæledyr. Du kan godt lide mig. Jeg har et kæle igen næste uge. Det er ramt igen. Den er dirty face. Med. Dirty face. Jeg er død næsten. Jeg er sikkert... Jeg kommer. Jeg er ikke død. Jamen, jeg dør nu. Nu har jeg kun en tilbage. Kæft, hvor er jeg dårlig. Okay, Smilla, vi går op og hjælper Det er far. fordi, jeg glemmer at bruge den der. Der kommer alliance. Far, du brugte dit sprint. Jeg elsker at bruge det sprint. Men det er bare lidt svært. For en gang skyld vil jeg faktisk godt komme ind i level up. For en gang skyld, Smilla, du kun i level 19, når vi spiller sammen. Det er ikke noget. Smilla, jeg finder lige noget mad til dig. Okay. Eller for pingvinen. Jeg er altid i tvivl om, det hedder en pingvin, men de gør det jo. Let's go. Man går langsomt. Jeg lister. Smilla. Ind i ruinerne. Kom, Smilla. Nu kommer hårbollerne. Og deres våben er ikke gode. Du skal ikke tage deres våben, far. Det er mega dårligt. Bam. Smilla, den er bare gigantisk. Bam. Kom nu. Hårbolle. Hoppale. Hej.
Jeg skal helt sikkert ikke blive ved med at bruge magi. Jeg er ikke Jeg vil have penge. Her er der penge. Smilla, der er mad her. Nej, det var der ikke. Hey, der er dyr. Jeg har fundet dyr. Hvis man kan få det, så skal jeg have det. Jeg er snart død. Bitslænge er så død. Den fløj. Prøv at se, kan I se, der er noget, der svæver derhenne? Hvad er det? Nå, det er deres pind. Kan vi åbne den? Ja, det kan vi godt. Vi skal have det. Lad være. Far, tag det andet. Det er rigtig dårligt. Jeg vil rigtig gerne have det der svær. Ja, tag det. Skynd dig. Skynd dig. Skynd dig. Nej, jeg vil ikke have det der svær. Det er mit sværd, hun gerne vil have. Ja, og så tager jeg det. Så kan vi se, hvad dit våben har. Nå, nej. Nå. Hvorfor ikke har noget våben? Det kan du ikke. Du kan ikke. Man kan ikke få det der. Kom, lad os komme videre. Let's come. Papa Bear. Den skal vi kæmpe på. Skal vi Så kan du se. Lortespil, som jeg sagde. Woo! Der er mad her, Smilla. Okay, ja, må jeg få det? Nå, der var ikke noget. Dumme hund. Smilla. De stjæler mad. De stjæler penge. Væsketøj. Væsketøj. Jeg død. Nej. Snart så dør jeg. Nej, prøv lige at finde liv. Ja, Smilla, vi skal så meget købe nogle lidt til dig. Jo. Ja, må jeg lige prøve noget? Jo, det måtte jeg ikke. Må jeg ikke få lidt penge? Jo, det må du. Far, du har flest penge. Pas på, lad være med at gå ind i ilden. Lad være med at slå dem ihjel. De gør ingenting. Lad være med at gå ind i ilden. Det er ondt. Det går ondt. Okay. Der kommer et bus. Tak. Den er her. Den skyder hårboller. Jeg slår den ihjel. Med dit magi. Hjælp, Smilla. Far, hvor? Du må ikke dø, far. Der er ikke flere. Vi dør. Det er jordens undergang. Smilla, hop. Jeg har heldigvis fået angrebet. Nu dør jeg. Nu dør jeg, når jeg er færdig. Nu kan jeg ikke være med mere. Nu har jeg fået. Har jeg så ikke fået? Det er mig, der kommer i 6. Jeg kunne ikke gøre noget. Jeg redder dig, far. Er jeg død nu? Nej. Jeg kan give dig hjertemassage. Far, du level 5, tillykke. Nej, kan I lige hjælpe mig lidt? Eller, kan I... Smilla, hun hjælper rigtig godt. Jeg skal nå. Jeg skulle lige til at tage det, men så jeg lige dit liv værdig. Okay, må jeg få det, tak. Er jeg den? Nej. Den er snart død! Utroligt, at folk er så bange, eller dyr er så bange for den egentlig. Ja. Prøv lige til dens tænder. Jeg skulle tro, den aldrig gik i bad. Gik i bad? Ja, faktisk. Det er du faktisk ret. Prøv lige, den er fyldt med lort. Så døde jeg igen. Smilla. Tæv den, nu dør jeg. Okay. Nu dør jeg igen. Jamen, mindre jeg kan gøre noget. Ja. Smilla bare W på far. Jeg reddede dig, far. Mig og Bertil gør der hjertemassage sammen. Så. Okay. Så lad være. Kom nu. Level 7. Jeg døde igen. Far, prøv jeg er virkelig dårlig. Prøv dobbelthop med SS. Jamen, jeg prøver bare at hjælpe.
Ja, men du må gerne få mig op igen. Ja, og så når du kommer i live, så... Så trykker jeg bare SS. Ja, så laver du sådan spinjitsu. Det gør jeg ikke. Burde have det, fordi du hører det med mig. Ja. Jamen, jeg gør det også, men jeg gør ikke noget skade. Jo, du gør egentlig skade. Jeg døde igen, mand. Nu må jeg ikke dø. Jeg må ikke dø. Jeg skal bare have en i live. Nej, dræb den store. Nej! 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 Åh. Jeg har ikke engang mit sværd mere. Jo, du har. Nå. Hvor er min... Okay. Jeg tror, du skal tage noget melee damage og noget skjold. Jamen, jeg kan bare ikke lide at tage det. Jamen far, det er liv. Du skal ikke bruge alle på dem. Jamen, jeg kan bare godt lide magi, men det virker selvfølgelig ikke så godt, så det skal jeg nok ikke. Jeg har 8. 8, mand. Hold nu kæft. Du er også virkelig god til det. Fire point har du, Smith. Yes. Jeg har allerede noget ED. Jeg skal bare opgradere det der. Okay, det er det jo. Nå, skal vi prøve den samme igen? Vi skal lige købe nogle livspotion. Til mig. Ja, faktisk Til så alle. tror jeg, at vi er ved at have optaget nok. Vi klarer bare lidt der. Okay. Det er lidt. Jeg ved, har vi kæmpet mod 1000 gange. Jeg skal prøve mit Jeg skal helt sikkert have et andet våben, fordi mit våben det er ikke særlig godt til det, jeg Nej, laver. jeg står med vand, jeg græder. Okay, jeg smiler. Bye. Hvordan er det, vi køber potions? Slå bare. Jeg har brugt alle mine penge på potions. Eller. Kan du få flere fra? Okay, lige flytte jer lidt, for jeg kan ikke rigtig se, hvad den her den giver. Den skal jeg ikke købe. Jamen, den har jeg allerede. Ja. Altså, nu køber jeg den. Bum. Kom, skal vi gå videre? Skal se, om vi kan... Er der ikke et sted, hvor vi kan købe nogle... Skal I se, hvad mit svær gør? Jamen, jeg skal også lige... Er det derinde, vi kan købe våben? Hvorfor kan vi ikke få den? Nej, det er herinde i frøen. Selvfølgelig er det inde i frøen, man får våben. Smilla, det gør bare, så folk brænder. Jeg skal have det her svær. Nej. Hvad så? Ja, det er det svær, jeg har. Far, jeg har også lidt svær. Prøv lige. Jeg kan ikke se, hvad den der kan. Kan du ikke tage det? Hvad sker der, hvis du trykker A herhenne, Smilla? Jeg kan ikke, fordi jeg ikke har hatten. Det der. 2. Må jeg lige... Ja, jeg tror faktisk, der er et våben, mig, som jeg har købt. Herhenne. Det. Nej, vi kan ikke få det. Og der er et lysvær. Nej, men der står, hvad level man skal være. Hvor er det nedom. Prøv lige at se. Lysværet, det er mega sejt. Jeg skal have det her. Det giver 5 styrke. Nå, jeg er level 5. Jeg vil have et, der giver meget skjold. Jeg er level 7. Prøv at komme herhen af. Jeg tror, hvis jeg kan få den der, så skal jeg have... Nej, det var ikke den. Hvad er den næste, der er herhenne? Kom lige, Smilla. Smilla. Kom. Der er et svær, jeg ikke Nej, det er level 10. Det er ligegyldigt. Prøv Vi kan ikke tage lige at se det her. den. 5 magi. 5 magi. Kom, vi skal lige tilbage. jeg fik det her. Jeg fik ED. Kom. Det fik jeg. Jamen, du skal holde... Det var mig, der fik ED, Smilla. Jeg græder. Jeg kan ikke se, hvad det her, de gør. Jeg laver lige en tåre. Jeg græder. Jeg tager lige den der hammer. Hvorfor kan jeg ikke tage den? Men jeg har den. Nå. Og så er der ikke andre, der kan den? Nej. Nå, det er da træls. Smilla, jeg tror lige, du skal skifte våben. Bare til det der. What? Så skal jeg løbe lidt. Kan du ikke få det? Nej, jeg ved heller ikke, hvorfor man ikke kan... Smilla, prøv at tage det her. Ja, det er godt. Hvorfor kan vi ikke tage våben? What? Far, nu er der taget en dårlig pind. Ja. Er det okay? Nå, men det er sikkert fordi, vi ikke har fundet dem, Smilla. Det er den enkelte mand, der skal finde dem, før man kan have dem.
Nej, men det er fordi Elle skal have. Smille af Karen. Det tror jeg ikke bærer til, fordi jeg kan tage sværet, og Smille kan ikke Vi tage gør også her en... det. Så hvis Smille hun vælger det, så Prøv kan at se, hun. far. Vi har fundet en masse dyr. Angry Vi har fundet Angry Bird. Ja, Flagermusi. jeg ville godt have haft en... Hvorfor kan den ikke lide mig? Nå, det er fordi, jeg ikke har fundet den endnu. Nå, hvad gør pingvinen? Pingvinen, den bliver den, der Den kommer. samler mad til dig. Hvad har den nu zebraen gjort? Højere level. Hurtigere. Jeg har en mega sød flagmus. Zebraen, det er da giraffen, der giver højere level. Nå, jeg zebraen, den gør... Nå, men det var det for i dag. Den findes. Yeah, det var det for det. Tak for i dag. Vi vinker lige herinde. Hadi. Hej. Hadi.